Det er besluttet at bygge en ny motorvej til Frederikssund. I første omgang i etaper, hvor første etape afsluttes nord for Ledøje. Men motorvejen skal senere forlænges til Frederikssund. Der vil være tilslutningsveje, blandt andet ved Smørum Parkvej, samt en ny tværvej til Kildedal station ved motorvejens første etapeafslutning. Tværvej vil være en del af fremtidige ydre Ring 5 fra Kildedal station til afkørsel 7A i Tostrup. En forlængelse af tværvej vil dermed skulle føres fra Ledøje til Tostrup udenom Sengeløse. I Fingerplan 2007 er der udpeget en transportkorridor, med blandt andet reservation til naturgasledning, og måske en jernbane til Femern. I Fingerplan 2007 er der også nævnt Ring 5 i transportkorridoren, hvilket vil være kortere og generere færre boliger end Ring 5 placeret øst for transportkorridoren. Hvis Ring 5 anlægges i transportkorridoren, vil behovet for tværvej forsvinde. Vi mener derfor, at tværvej bør placeres i transportkorridoren allerede i første etape.